Kom og syng en enkel sang om frihed. Syng den højt, så alle kan forstå. Vi skal have mindre bureaukrati. Danmark har en af verdens absolut dyreste offentlige sektor. Alligevel så kniber det med kvaliteten. Og det er fordi, at politikerne ikke har tillid til, at de offentlige ansatte kan udføre det arbejde, som de er uddannet til. Derfor så drukner politikerne de offentlige ansatte i skemaer, i blanketter og i kontrolhysteri af værste skuffe. Undersøgelser viser, at en medarbejder på jobcentrene kun bruger 21% af sin tid på kontakt med borgeren og bruger over halvdelen af sin tid på administration. I hjemmeplejen bruger medarbejdere typisk 39 minutter om dagen på at udfylde blanketter og skemaer. Det svarer altså til, at over 1000 medarbejdere i hjemmeplejen hver evig eneste dag udelukkende sidder og udfylder skemaer og blanketter. Det er simpelthen ikke godt nok. Vi bliver nødt til at genskabe tilliden til de offentlige ansatte. Tilliden til, at de offentlige ansatte rent faktisk kan løfte de arbejdsopgaver, som de er uddannet til. Vi bliver nødt til at bruge pengene på service, ikke på bureaukrati. Derfor skal vi afskaffe kontrolhysteriet. Men vi skal også blive bedre til at slå ned der, hvor problemerne er. Derfor skal vi have bedre ledelse. De offentlige ledere i den offentlige sektor skal have mulighed for, men også pligt til, at sørge for, at borgerne får den service, som de har behov for. Og kan de ikke det, må de finde sig et andet arbejde. Men vi bliver også nødt til at være enige om, at Danmark er et forskelligartet land. Hvad der fungerer i København, fungerer måske ikke på samme måde i Esbjerg. Kort sagt kan du spørge dig selv om, hvorvidt en hjemmehjælper skal bruge tiden på at udfylde skemaer, eller bruge tiden på at skænke en kop kaffe til de ældre. Hvad vælger du? Kom og syng en enkel sang om frihed. Syng den højt, så alle kan forstå.